og velkommen til nyhederne. Unge i dag er simpelthen for dårlige til at kende forskel på simpel og udvidet tid. Vi har en rapporter, Nikita Rosengren, ude på stedet. Nikita, kan du høre mig? Tak, Rasmus. Jeg står uden for Aalborg Teknisk Gymnasie, som I kan se lige her. Og jeg har en medstuderende med, som hedder Sasha. Hun går i 3.G og har engelsk på A-niveau. Og de er ved at lære om udvidet tid. Sasha, kan du ikke fortælle os, hvad udvidet tid det er? Hej mor! Men jo, det kan jeg godt. Jamen, udvidet tid, det dannes ved hjælp af et hjælpeudsagnsord, som er to be, og hvor vi har et ord, som er i ing-form. Det kan for eksempel være, she is talking to her mother. Det er noget, der sker lige nu, og det betyder, at hun taler med sin mor. Det kunne også være, she talks to her mother. Og det er noget, der generelt sker, fordi hun taler med hendes mor. Og det betyder også, at hun taler med sin mor. Forskellen på de to er som sagt, at den ene af dem, som den første, det sker lige nu, hvor den anden det er bare noget, der sker generelt. Altså, at den anden er simpel tid, og den første er udvidet tid. Tak, Sasha, og tilbage til dig, Rasmus. Tusind tak, Nikita. Det skal også lige huskes at siges, at hjælpeverber, der ikke sættes på ing-form, kan fx være følelsesverber som hate og love, og det kan være tænkeverber som remember og understand, sanseverber som smell og taste, og så skal det også lige siges, at verber, der angives i ejendomsforhold, som fx belong to, heller ikke kan. Og nu til sporten.